fuck? Nej, filmer vi? Nå. Oh shit. Nå, så bitches. Ej, morgen, det ligger du ikke på Pornhub, det der, vel? Nej. Nej, okay, tak. Så bliver min mor til gæld. Hvor Jeg fortæller. Nam. Ja, og i dag er vi på forjagt. det sværeste for at nakke, det er helt klart det hvide. Det er pisse godt at jagte med et æg. De kan ikke godt det æg, fordi deres uld bliver helt klam. Det er bare klam og hvidt og klistret. Ligesom min seng. Så, nu sigter vi. Stejl! Jeg fik morgen, jeg fik det, nu er den sur, nu er den gal. Gå ind i undercover mode her. Undercover. Min undercover mode. Nej, det er et får. Det er sgu og vi afslutter op episoden her om forjagt. Hvad siger du? Det er Black Sheep. Oh shit. Oh shit, man. Det er fandme ringen den film. Foråret står meget stille. Jeg tror, det er ved at gå i paringsmode her. Og 3, 2, 1, ikke også? Så siger vi bare attack. 3, 2, 1, go! Attack! Attack 3, 2, 1, go! Morten, både aggressiv. Kom og hjælp mig. Ej, no, never mind. I killed that son of a bitch. Fest hos Abdullah. Fest hos min mor. Nej. Abdullah, min mor har fest. Forjagtene er meget svære på sæsonen her. Fordi at de er altid oppe i bjergene. Det er sgu da en bjergged. Det er bjergfor. Hvorfor skal vi en lave? Ej, det ved jeg godt. Jeg går lige ned og miner lidt. Hvor meget sten har du, Morten? 44 millioner. Kan du så ikke lige give mig 2,5 millioner? Ja, men jeg har lige brugt dem alle sammen på tag. Fuck det. Abdullah fest. Nå, jeg går altså ned i minen her. Jeg går ned og fester med mine venner. Jeg må altså ikke gå ned i minen. Jeg har ikke noget. Jeg bliver svært. Min fakkel faldt ned i hullet. Hvad er din fakkel ned i hullet? Ej, Morten. Hvad? Hvad er ligeheden mellem en bowlingkugle og en kvinde? De har begge 3 huller. Ja. Ja, det var ikke sjovt. Jo. Og de 3 huller, det er jo selvfølgelig næsebor og mund. Selvfølgelig. Ja, hallo. Ej, i perverse stod jeg der, jeg troede bare, det var noget andet. Ej, hvor I klamme. Puha. Fy for helvede. Ad. Det skulle da egentlig ret ulækkert. Sådan noget. Jeg vil tænke, hvad I på. Er I ulækkert? Det går sgu da ikke at snakke om sådan noget. De er simpelthen bare så perverse, Jonas. Jeg kan ikke se en skid. Sådan. Du kigger heller ikke ind i et røvhul. Du tager faldt ned i hullet. I make it rain. Det er ved at blive mørkt. Det er ved at blive mørkt. Det er fandme en skandale. Ej, det er sgu da mørkt. Og så er jeg nede i et stort hul. Jeg vil ikke vide, hvad jeg er for et hul der. Ej, spider over mig. It's getting dark in here. Morten, min Ole Henriks. Altså, jeg vil det her. En sov. En sov, Morten. Ej, okay. Jo. Sådan er lort.
Så er det ned også. Hold kæft, man tager en fugl. Så er jeg bare nakker lortet for Coolidge Bros, hva'? Nej. De har copyright på, eller? Ja. Hallo? Forstår bare ikke noget, eller ikke? Fuck du, eller? Jeg skulle lære min mor. Ej. Faktisk ret synd for mor. Jeg tror også, jeg til. Jeg laver lige døren. Du laver lige der. Det var det her sådan meget hyggeligt. Ja. Missen holder kæft. Det er faktisk mig. Nu er jeg også nede. Fuck, jeg sned. Jeg troede, det var min kat. Hvor er du henne? Caterpillar. Hvad er du henne nu? Jeg er nede i minen. Hallo, hvor ellers? Jeg er nede og hygge med din mor. Du har også overset noget iron. Hvad siger du? Du har overset noget iron. Au. Jeg hører sådan en klam fugle, flere flede, men... Jeg var der hånd. Ej, med dig, Jonas. Og grimme serie. Det er meget uacceptabelt. Hej, hjemme, dwarf, og med det indehold. Dikke. Husk den. Do you remember that? What's that fucking spider? Der er der set det der horn i det der. I think I found it. Tits, den er lige her. Og Morten, skal du ikke lukke den her op for helvede? Det er faktisk ret godt gået, Morten, fordi den sidder nemt fast. Krabber! Det var en krabbe. En krabber til? Det var en krabbe, er der lige. Der er 2 krabber der. Ej, hvad ej, nu fighter de! Ej, jeg skulle lade dem fight. Nu skal du... Hvad fuck siger du om min mor var? Hvad siger du om min mor var? Hvad du siger? Skal du provokere min mor? Skal du provokere min mor? Skal du provokere... Ej, fuck, det blev bustet fra alle sider. Jonas, du har en pil i hovedet. Hvad? Ej, jeg har en pil i hovedet! Ej, fuck, der er en enderman. I øjnene. Så bitch. What the fuck? Fuck dig. Siger du min mor? Hvad siger du mig? Hvad siger du? Kom nu, giv mig noget feedback her. Det kan ikke bestemme sig, hvad den skal skyde på. Nu lukker du. Du må også ikke kigge på ham der, fordi han er vores ven, Morten. Han er ikke så vild med øjenkontakt. Han er meget, han er meget sky. Sådan han tænker på, når man kigger hinanden i øjnene, så bliver man venner og sådan noget, men han har ikke nogen venner. Nå, Morten, jeg går ned og fester med Ali her. Ali, feste. Hvor du godt kan han kan lige blive slået. Nej, Der er en krab. så bliver han kraftigt sur. Ej, Morten! Han krabber der. Morten, kan vi ikke lige gå ned og buste ham her? Han snakker. Ej, der er en krabber dernede, Morten. Kom, vi går i undercover mode her. Tilbage. Morten, pas på, kan du ikke dør? Løb, Morten, løb! Ej. Op. Godt, de har mistet færden af os. Ej, fuck, tager det ikke. Og klar, nu går vi undercover mode her. Now they can't get into us. Jeg dræbte creeperen, så får vi blade. Den sag, den er... Ej, fuck!
Du har en pil i knæet, tror jeg. You took an arrow to the knee. Fuck du lige af, Creeper. Nu kommer den op den der vej. Du kan komme op. Sejt. Han har en pil. Hey, hvad fuck er aldrig han har taget nogen af vores ting? Nej, det gør nok ikke. Så sætter du den bare der. Kan du så samle den op, din svinehoved? Skal vi ikke få slå den? Hehe. Så er hun. What's up, Ali? Oh, fuck, nu løfter mig, Morten. Gonna whip your head, bro. Jeg har fornemmelse, at Ali han er meget sur. Kan du stille dig herinde i Jonas kom? Nej, nu forsvandt altså lyden igen. Ali han var rigtig sur, så begynder han at sige sådan en klam lyd. Nå, Morten, skal vi ikke ende episoden her? Ej, Ali er efter mig igen! Fuck helvede, Ali. Nej, Morten, Ali er efter dig! Dø nu, Ali. Det er langt, Ali. Nå, Morten, er det ikke tid til at ende the episode? Vi ender. See you guys.